I går på et pressemøde, der meldte statsminister Mette Frederiksen en delvis åbning af det danske samfund ud, der blandt andet betyder, at det er daginstitutioner og folkeskoler ind til 5. klasse. Men en forlængelse af et forsamlingsforbud var også på tale helt frem til august 2020, altså i år selvfølgelig. Jeg har nu præsidieformand Thomas Andresen, som også er borgmester i Aabenraa, med på en Skype-forbindelse fra Dybbøl Banke. Udmeldingen i går fra statsministeren, hvilken betydning får det for genforeningsfejringen? Det betyder jo helt konkret, at en del af de store mærkedage bliver aflyst, og jo blandt andet her, hvor jeg er, skulle der jo den 11. juli have været besøg af hendes majestæt og forhåbentlig 30.000 sønderjyder og indbudte gæster, der skulle have fejret den store genforeningsfest. Men hvordan har I arbejdet ud for det her scenarie? Fordi man siger, at gårsdagens udmelding var vel bare prikken over i'et? Vi har lavet nogle forskellige scenarier, og herunder jo blandt andet, at vi har taget højde for, at vores præsidie skal kunne køre videre. Så det primære har været at arbejde med at lave nogle nye kalendere og give mulighed for, at alle de mange, mange, mange arrangementer, alle de frivillige, der har lavet og lagt kæmpe arbejde i og festeholdt genforeningen, at de har mulighed for at melde sig ind med nogle nye datoer, som så vil kunne løbe af stablen her efter året 20, og så primært i maj og juni måned 21. Lige om lidt, så får vi også talt med borgmester i Sønderborg, som jo taler helt konkret om begivenhederne på Dybbøl Banke. Men I har så valgt til sådan overordnet set at sige, okay, så forlænger vi fejringerne af genforeningen. Hvordan kommer det til at løbe af stablen? Jamen, jeg tror, en hel del af det vil virke helt naturligt stadigvæk. Altså, der er mange foredragsaftener, sangaftener, sønderjysk kaffebord osv. osv. Det vil sagtens kunne afholdes i september og oktober måned i år. Altså også 2020-100 året for genforening. Og så vil vi i foråret 2021 jo så have de her fire mærkedage med kong Christian den 10., der rider, eller symbolsk rider over ved Christiansfeldt. Og der vil også være arrangementer her, Dybbøl og Aabenraa og Tønder og Haderslev. Så hele vejen rundt vil vi prøve på at holde lige præcis det samme, bare parallelt for skudt. Man kan jo sige, at fejringen i juli skulle jo være kulminationen på det her genforeningsår. Hvordan tror du, det bliver, at man nu skal, kan man sige, holde gejsten oppe helt frem til næste år? Jamen, på en eller anden måde, så tror jeg, der er en bred forståelse i forhold til den her coronakrise, som vi er i. At folk godt kan abstrahere fra, at 2020 er et år, et forglemmelsesår. Så når vi står med 101 års dagen den 11. juli, så tror jeg godt, at vi kan sige, at det er 101 år minus det ene fortabte år, så bliver det alligevel en god 100 års fejring. Der er jo en del frivillige involveret i det her projekt, og nu hvor at aktiviteterne er forlænget og endda også udskydes til næste år, hvordan vil I også sikre, at I har de frivillige med på det tidspunkt? Jeg tror, rigtig mange arrangementer vil med fordel også kunne afholdes i efterårsmånederne. Så foredragsrækker, sangaften og sønderjysk kaffebord, det vil stadigvæk blive afholdt i 2020. Og kongebesøget i 2021, det bærer sig selv. Jeg tror, det er vigtigt, at vi får lavet en ny kalender, at vi får lavet et nyt alsidigt program, og at vi har meget tæt dialog med alle de frivillige, for ligesom at holde gejsten oppe. Og så kommer kulminationen for dem jo ved, at det, de har gået og forberedt, at det også bliver ført ud i livet og møder et publikum. Og det tænker jeg, at vi skal bruge lidt tid på, men det skal nok lykkes. Men hvor svært har det været at skulle træffe denne beslutning om at udskyde de centrale dele af genforeningsfejringen? Det har været meget svært. Omvendt så er beslutningen ikke truffet af os. Den er blevet truffet af regeringen i forhold til coronakrisen. Så vi har bare skulle forholde os til det, og så prøve at lave et program, hvor mange af de delelementer stadigvæk kunne indgå, og hvor vi ikke taber noget på gulvet. Så det har selvfølgelig været noget, som vi har drøftet på forhånd, hvis det var, at det nu ville
blive en realitet, som det jo så desværre er. Det betyder vel også, at genforeningssekretariatet fortsætter. Hvordan kommer det til at ske? Jamen, vi er så heldige, at nøglemedarbejderne herunder jo Simon Faber har indvilliget i at fortsætte frem til medio 21. Så vi kommer til at køre med den samme bemanding i sekretariatet, og dermed så er der også sikret, at den røde tråd i det program, der lå, at den også vil blive ført igennem til det program, der kommer til at ligge. Og du frygter ikke, at der går lidt af luften af genforeningsfejringerne, når det nu kommer til at ske næste år? Der vil være nogle arrangementer, hvor tilslutningen vil være mindre, men jeg tror, vi skal gøre rigtig meget ud af at blive ved med at holde gejsten oppe, og så skal det også lykkes. Men tak til dig, Thomas Andresen, for at være med på fra Dybbøl Banke, hvor solen skinner jo smukt over Dybbøl Mølle. Ja, tak med de nye vinger. En af de områder, som er påvirket af gårdagens udmelding om, at store forsamlinger forbydes til udgangen af august, er her i Sønderborg, hvor der skulle være holdt en stor genforeningsfejring i juli. Jeg er nu Sønderborgs borgmester Erik Lauritsen med på en Skype-forbindelse. Og hvad siger du selv til gårdagens udmelding fra statsministeren? Ja, men det var da, jeg må sige, at det var lidt en mavepuster, at man forventer, at der skal være lukket for de helt store arrangementer så længe. Jeg var godt klar over, at genforeningsfesten, den ville ikke kunne genføres. Det vidste vi egentlig godt for en uges tid siden, at den ville blive afløst i år. Men at det skal strække sig så langt hen, det var en overraskelse. Men jeg kan jo godt forstå, at de arrangører af de store festivaler, de er nødt til at have vished. Og så er det måske bedre trods alt at sige, der går nogle måneder, og I må indstille jer på det, end at man arbejder videre med forberedelsen, og så i sidste ende alligevel må aflyse. Man kan jo sige, at genforeningsfesten den 11. juli skulle jo være på en eller anden måde være højdepunktet i genforeningsåret. Så hvordan har du det med, at I så bliver nødt til at rykke det arrangement? Jamen, jeg har det da skidt med det, og det er rigtig, træls for alle de mennesker, som har knoklet for at og stablet et fantastisk program på benene her hen over sommeren. En ting er jo, at vi i kommunen har arbejdet med den store fest på Dybbøl, men det er jo alle de andre arrangementer, hvor foreninger og institutioner har lagt sig i selen for virkelig at lave et flot program. Det er trist, og det er så ærgerligt, og det er det jo også, fordi selvom vi kommer til at gennemføre nogle arrangementer i 21, så bliver det jo aldrig helt det samme. Det er en markering af 100 år for en af de vigtigste begivenheder i Danmark, og selvfølgelig er det er rigtig trist, men vi er også nødt til at stille de her ting i forhold til det, som er langt mere alvorligt, altså det sundhedsmæssige. Så ja, det er trist, og det bliver en trist sommer, men vi er nødt til at stå det igen. Nu nævner du selv, at man arbejder jo hen mod, at man så gennemfører det i løbet af 2021. Så hvad er det for et arbejde, der så nu kommer til at ske nu? Ja, præsidiet har jo ligesom besluttet sig for, at de enkelte aktører, hvis de kan lovmæssigt, så bestemmer de jo selv, om de vil gennemføre deres arrangement her i forsommeren, eller de eventuelt vil udskyde dem til efteråret, hvor vi ligesom arbejder med en september-oktober måned, hvor der vil blive en del udskudte arrangementer. Blandt andet så er Royal Run jo tænkt til at blive genført i september, så vi satser ligesom på et par måneder der med gang i den. Og så er det så igen nogle ting, som vi vælger at lægge hen til juni måned 2021, og blandt andet de store festligheder på Dybbøl, men jo også i de andre kommuner, de store arrangementer med
med kongens rig over den gamle grænse og der andre store arrangementer og så videre, bliver i juni. Og det vil sige, at en del forberedelser var jo gjort og kan selvfølgelig gemmes og tages op af skuffen igen. Men der er jo også et stort arbejde med at få aflyst nogle kontrakter for få fat i de aktører igen til næste år. Der er nogle programmer, der skal passe sammen og så videre. Og så helt lokalt for Sønderborg, så gælder det jo også, at vi i 2021 så får genforeningsfesten cirka en måned eller 3 uger, før vi skal være klar til Tour de France. Så vi kan se frem til et rigtig travlt forår 21 med at blive klar til de store arrangementer. Ja, fordi hvilke udfordringer ser du i, at man kan sige, at både en genforeningsfejring så i 2021 og så også en stor begivenhed som Tour de France jo er? Jamen generelt er det bare ærgerligt, at de store arrangementer, de kommer til at snuble over hinanden og tage fokus fra hinanden. Jeg tror på, at vi kan magte og gennemføre begge til stor tilfredshed, også til sin tid. Men det er da ærgerligt for den opmærksomhed, der vil være. Og det er klart, at genforeningen taber noget. Tour de France tror jeg er så enestående, at den og mere international og så videre, så den skal nok tage sit fokus uanset. Men der sker jo andre, der er jo mange andre ting i Danmark, som også bliver skubbet til næste år. Der er skubbet det hjemme i fodbold, der er skubbet et OL, så der bliver rigtig mange store begivenheder, som kommer til at kæmpe om fokus. Det er ærgerligt, for der kunne man jo godt frygte, at genforeningens festlighederne måske ikke helt kan hamle op mediemæssigt i hvert fald. Lige her til sidst, man kan sige, der er en hel masse frivillige, der også er involveret i det her arbejde med genforeningsfejringerne. Så hvordan vi sørger for at holde gejsten op hos dem, når det nu kan, der næsten gå et år, før man kan få den her forløsning på det? Ja, altså forvaltningen er jo nu gået i gang og tage kontakt til alle de her aktører og få lagt et program for at drøfte med dem, hvad er bedst for dem. Er det bedst at prøve at gennemføre noget i år, eller er det bedst at flytte hen i nærheden af juni næste år? Det skal vi først have afklaret, så får vi stykket et par programmer sammen. Det. Og så kender jeg jo de frivillige så godt efterhånden, at det her, det er en mavepuster, men det slår dem ikke ud. Og de skal nok rejse, de skal nok være der, men det er klart, det tager på kræfterne. Det gør det både hos vores folk i kommunen, men det gør det bestemt hos de frivillige. Og for borgerne, så kan man så holde sig orienteret om, hvilke begivenheder, der så kan gennemføres i løbet af efteråret. Ja, vi kommer til ret hurtigt at melde ud med et i hvert fald nogenlunde sikkert program. Det er jo ikke ret meget, der er sikkert i den her verden mere, men vi skal forsøge. Tak til dig, Erik Lauritsen, for at du vil være med på en Skype-forbindelse. Ja, det var så lidt.